og velkommen til Gunns News. Vi er glade for at kunne meddele, at Kunstholm Idrætshøjskole er blevet kåret til at have den bedste fodboldlinje i hele Danmark. Derfor er vi taget på træningsbanen for at se, hvad Kunstholm Idrætshøjskole virkelig kan. Her på Kunstholm varmer vi op ved at løbe 3 runder rundt om banen. Derefter bliver vi delt op i vores respektive hold. Vi laver nogle forskellige opvarmningsøvelser. Alt fra stiger til kejler til løb frem og tilbage på banen. Efterfølgende er der eventuelt skudtræning, possessionspil eller intervalspil. En træning bliver tit sluttet af med en træningskamp eller løb. Nogle gange er der også træningskampe på tværs af holdene. På Kunstholm træner man mandag, onsdag og fredag. Om mandagen og om onsdagen træner man 2 timer, om fredagen 4 timer. Dog kan der være 2 timers teori og 2 timers træning om fredagen på grund af de 4 timer. En af grundene til, at Kunstholm er blevet kåret til en af Danmarks bedste fodboldlinjer, er også på grund af deres pigehold. Hvad er det bedste ved at gå på fodboldlinjen her på Kunstholm? Det er Line. Chris. Det er de rigtig seriøse og gode træner, pas på, jeg siger, du skal gå til venstre. Og så, vores hold, det er bare skide godt, ikke? Og så tager vi det meget seriøst alle sammen, og det er bare... Er niveauet meget højt? Ja, vi har fået... Nej, det skal vi ikke. Jo. Vi har fået at vide, det bedste hold på bunden, der har gået indtil videre. Vi er pissegode. Hvad er det bedste ved at gå på fodbold? Ja. Og så er det rart nogle gange. Trænerne er rart. Ja, de er meget gode. Ja. Vores ene træner er landsholdsspiller. Rigtig god. Ja. Jamen, det er jeg hun også. Hun er til samme løb hele tiden, fordi så kan morfar indhente os. Ja, vi kan gemme os på bagsiden. Vi kan se, det nu, det sker, og så kommer af studerende. Okay? Hele tiden på. Vi kører, Jan. Så står jeg her med nogle af Gustav Holms fodboldspillere, for der er lige været ude at træne. Og drengen, kan I fortælle lidt om træningen i dag? Ja. Nej. Spændende. Meget spændende. Det var okay. Vi lærer mange nye ting. Tricks. Altså, vi træner jo kun, fordi vi kom med på holdet. Ja. Rygterne siger, at du har spillet i mange andre store klubber, inden du har været her på Gunsløholm. Er det rigtigt? Ja. Jeg har blandt andet spillet Real Madrid første hold. Barcelona. Milan. Men jeg valgte simpelthen at tage på Gunsløholm Idrætshøjskole, fordi det er bare et meget bedre sted for mig. Og her på skolen, så er vi faktisk også gode til mange andre ting. Vi kan f.eks. spille håndbold også, selvom vi er fodboldspillere. Kunne vi så ikke? Det kunne vi ikke. Men, sammen med Tobias Katborg. Hvordan forventer du, træningen bliver i dag? Jeg håber, den bliver god. Og det, vi skal spille masser af kamp, så det er godt. Ja. Hvordan ser du på niveauet her på Gunsløholm? Super højt. Især anholdet, særlig bedre. Ja. Det er meget, meget vigtigt for os, at I opfører ordentligt. Ikke også? Og lade være med at reagere på de ting. Så uanset om de spytter jer i hovedet, eller låser jer i røven, eller hvad de gør, så fletter I bare ned, og så skal vi nok hjælpe jer. Alt det, vi kan. Det er ikke os, der opfører os ordentligt. Hvad er jeres forventninger til kampen? Jeg forventer, at jeg kommer op som angriber og spiller på toppen, og regner stærkt med at få en hel masse indlæg, så jeg kan lave en hel masse mål, og gøre tredjeholdet helt klart vinder. Nej. Sorry. Nå, hvad så? Er det sådan en slags teambuilding-ting, I laver? Ja, det er opvarmning. Styrke med os. Er der en grund til, at du ikke er inde på banen? Er det bare fordi, jeg har været noget udskifter? Er du udskifter? Ja. Hvorfor er du så ikke blevet skiftet ind endnu? Kommer der med? Kan du fortælle mig status på kampen lige nu? Jamen, den står 2-0 til os. Vi spiller rigtig, rigtig godt sammen. Det gør anholdet selvfølgelig også, men
Vi har bare godt spillet og to kasser.